God aften, og velkommen til Mongo TV's Toreskole. Den er på minutter 10. Jeg har været Lidl og købt billig kage og brød. Så har jeg overflået, jeg har lige spist to kager, så er det lige ved at være 10. Så jeg må godt læse en times tid mere. Fordi jeg ved altså ikke, om jeg overhovedet bliver færdig med det her. Så jeg har ikke uploadet noget af det, jeg har kommet til skole. Nej, det her kom til skole, der er 128 GB. Det er helt nyt, så der er plads til mange timers video. Det er det her, jeg lige satte i her for en uges tid siden. Så det andet her kamera, der ødelægger min hukommelseskort. Så det her, det skal kun være i det her kamera. Så lad os læse videre. Men jeg skal lige op af min seng, når det er uploadet færdigt. Om 10 minutter eller så. Så, men det er altså ikke det mest spændende at læse om. Beskrive sig af alle mulige typer af offer. Alle mulige ting, jo, som jeg er godt klar over. Der står også, jeg har læst det før. Men det var så dengang, jeg var 14-15 år. Nu er jeg så 60 år snart. Så. Men altså, det er jo helt i starten af jøder. Det er helt det er de første instruktioner i alle mulige forskellige ofre, ting og sager sådan. Det er jo helt i starten af jødedommen, det her. Altså, jøder står ikke op og slagter får og geder og sådan noget, og brænder ud i deres baghæv. Og laver sådan nogle slagter på. Men nu hellere læse noget af det der. Joshua bog, dommerbog, 1. Samuels konge, hvor der er mere handling i, tror. Så jeg tænkte på at læse Toren færdig, og så læse Josva bog, dommerbog, Ruths 1. og 2. op til Krøningebog, og så hopper jeg tilbage til Moses bog. Nej, jeg hopper tilbage til Toren, læser det, og så læser jeg videre. Esras, Nehemias, Esters, Jo, Salmerne, Ordsprogene, Prædikerne, Højsang. Så læser det der, og så tilbage og læser Toren 3. gang. Og så går jeg i gang med alle de der 12 profeter her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Måske sådan der. Jeg ved ikke. Jeg finder ud af, at jeg slet ikke sikkert når så langt. Så lad os lige læse det kapitel her, og så skal jeg lige op. Der er to videoer. Aarons første offer. På den 8. dag tilkaldte Moses Aaron og hans sønner og Israels ældste. Og han sagde til Aaron, tag en tyrkalv til syndoffer og en vædder til brandoffer. Begge lydefri, dem skal du ofre for Herrens ansigt. Og du skal sige til israelitterne, tag en gedebuk til syndoffer, en kalv, et lam, og gamle og lydefri til brandoffer, en okse og en vædder til måltidsoffer, som skal slagtes for Herrens ansigt, samt et afgrødeoffer, rørt op med olie. I dag vil Herren vise sig for jer. Så bragte de alt det, Moses havde befalet hen foran åbenbaringsteltet. Og hele menigheden kom nærmere og stillede sig foran Herrens ansigt.
Moses sagde, dette er, hvad Herren har befalet jer at gøre. Så vil Herrens herlighed vise sig for jer. Og Moses sagde til Aaron, træd hen til alteret og bring dit syndoffer og dit brandoffer. Og skab soning for dig selv og for dit hus. Bring så folkets gave og skab soning for dem, sådan som Herren har befalet. Aaron trådte hen til alteret og slagtede sin egen syndoffer tyrekalv. Aarons sønner bragte blodet hen til ham, og han dyppede sin finger i blodet og strøg det på alterets horn. Resten af blodet hældte han ud med alterets sokke. Fedtet, nyrerne og leverklappen fra syndofferdyret brændte han på alteret. Så er det, som Herren havde befalet Moses. Kødet og huden brændte han ude for lejen. Så slagtede han offerdyret. Aarons sønner rakte ham blodet, som han stænkede på alteret hele vejen rundt. Så rakte de ham brandofferet, de enkelte stykker af hovedet, og han brændte det på alteret. Han vaskede indvoldene og skankerne og brændte det sammen med brandofferet på alteret. Dernæst bragte han folkets gave. Han tog folkets syndofferbuk og slagtede den og bragte den som syndoffer, ligesom det før nævnte. Yes, jeg har kronisk, jeg har slim i halsen hele tiden. Jeg har følt mig syg i mange uger. Jeg har 2 måneder, og så den går så lyser og lyser, og min næse og drøber så. Så bragte han brandofferet i overensstemmelse med forordning. Så bragte han afgrødeofferet. Han tog en håndfuld af det og brændte det på alteret. Det offer han foruden morgenbrandofferet. Så slagtede han oksen og vederen som folkets måltidsoffer. Aarons sønner rakte ham blodet, og han stænkede på alteret hele vejen rundt. De rakte ham fedtstykker på oksen og på vederen, fedthalen, det fedt, der dækkede indvoldene, nyrerne og leverklappen. Og han lagde fedtstykkerne på brødstykkerne og brændte fedtstykkerne på alterets. Aaron foretog svingning med brødstykkerne og det højre lårstykke for Herrens ansigt, sådan som Moses havde befalet. Derpå løftede Aaron sine hænder mod folket og velsignede det, efter at han havde bragt syndoffer, brandoffer og måltidsoffer, gik han ned. Så gik Moses og Aaron ind i åbenbaringsteltet, og de kom ud. Velsignede de folkets Herrens herlighed viste sig på hele folket. Og en ild slog ud fra Herren og fortærede brandofferet og fedtstykkerne på alteret. Og da hele folket så det, brød de ud i jubel og kastede sig ned. Så det er jo helt i starten på alting, at Moses var jo op på bjerget. Altså de udvandrede Josef, Israel, Jakob, Israel. Altså Abraham og Isak og Jakob. Der er patriarker, så Jakobs 12 sønner. Hans yngste søn er Josef. Hans brødre smed ham ned til en cistern. Og så var der sådan en handelskaravane, der tog Josef ned til Egypten, hvor han var i fangehul, og så tyder han nogle drømme og blev for farvel, sådan en regnskabsfører, og så blev der hungersnød,
kom hans brødre derned. For at købe korn, og så genkendte han sin brødre der. Så var de der i 400 år. Og så drog de ud der med Moses. Og de så ud i ørkenen nu. Jeg skal lige lave det her. Nej, så drog de ud i ørken, og så fik Moses på det der Sinai-bjergvejen deroppe, og fik de der tavler, og så fik han der instruktioner, jeg lavede det der åbenbaringstelt. Og den der pagtens ark, eller vidnesbyrds ark, og ting og sager, hvordan de skulle bygge det, så de fik lavet det telt, og det så beskrivelser af alle de der forskellige offer til forskellige lejligheder. Så det er godt klar om, at det er altså ikke det mest spændende. Det giver mig ikke rigtig sådan nogen mening her. Når jeg er i 2024, og jeg er heller ikke, jeg er hverken jøde, jeg er heller ikke kristen, jeg er heller ikke religiøs. Så jeg ønsker heller ikke, at blive sådan en kristen fanatiker igen. Så det vil jeg gøre alt for at gå. Så jeg lever, nærmest som en munk. Jeg lever jo uden kvinder, uden alkohol, uden jeg hverken ryger og drikker. Jeg har ikke drukket alkohol i 7 år. Og tobak og heller ingen kvinder, så jeg lever så faktisk som en anden form for en munk. Men det er så ikke, det er så ufrivilligt. Ufrivillig celibat. Kapitel 10. Nadab og Abihu. Men Aarons sønner, Nadab og Abihu, tog hver sit fyrbækken, gjorde ild på dem og lagde røgelse på ilden. De frembar uheldig ild for Herrens ansigt, og det havde han forbudt dem. En ild slog ud fra Herren og fortærede dem, så de døde fra hans ansigt. De simpelthen de brændte op levende. Hans to sønner brændte op. Men Aarons sønner Nadab og Abihu tog hver sit fyrbækken, gjorde ild på dem og lagde røgelse på ilden. Og de frembar uheldig ild fra Herrens ansigt. Det havde han forbudt dem. En ild slog fra Herren og fortærede dem, så de døde for hans ansigt. Der sagde Moses til Aaron, det er jo det, han sagde. For dem, som kommer mig nær, viser jeg min hellighed, og for hele folket viser jeg min herlighed. Men Aaron tav, hans to sønner brændte ihjel, så kaldte Moses på Mishael og Elzafan, sønner af Aarons farbror Uziel, og sagde til dem, kom herhen, fjern jeres slægtning fra helligdommen og bær dem ud for lejren. De kom derhen og bar dem ud for lejren i deres kjortler, sådan som Moses havde befalet. De var simpelthen blevet brændt ihjel. Moses sagde til Aaron og til hans sønner, Eleazar og Itamar,
I må ikke lade jeres hår hænge løst. I må ikke rive jeres klæder i tu. For så skal I dø, og Herrens vrede ramme hele menigheden. Jeres brødre, hele Israels hus, skal begrave den brand, Herren har antændt. Og I må ikke forlade indgangen til åbenbaringsteltet, for I ikke skal dø, for I har Herrens samlingsolie på jer. Og de gjorde, som Moses sagde. Herren talte til Aaron og sagde, når du og dine sønner går ind i åbenbaringsteltet,